siger. Vær meget, meget stille. Jeg er på kaninjagt. Jeg er en and, drevet af selvopholdelsens fristelse. Det er din sidste kanin. Det er kaninsæson. Andesæson. Kaninsæson. Andesæson. Kaninsæson. Kaninsæson. Andesæson. Skyd! Så stopper det. Daffy bliver skudt. Tid 7, Daffy bliver skudt. Aha. Tid 8, Daffy bliver skudt igen. Hvad tænker I på, folkens? Vi kan ikke slippe afsted med den slags længere. Warner-brødre, showbiz-legender som mig er ikke tjent med at være tøllebuk for den langørede, gulerodsknaskende overtidsklade. Vent op, Peter. Hey, Bobby, hvordan har konen det? Hey, ja, den lille æske er da godt. Tak, piger. Fint og det, vel? Men det er ikke nyt, er det her. Undskyld mig. Tænk endelig ikke på mig. Venner, jeg tror, at de har ret. Måske skulle jeg tage mig en ferie. Besøge mine 542 jæser og lidt bøger. Lige et øjeblik. Undskyld. Jeg kan ikke se, hvordan vi kan lave en snor-snup-film, uden at have snor-snup med. Du godeste nej, kan da ikke lave en film uden snor-snop. Og hvis jeg må have lov 40, hvis ophøjet personen er til selv, er du Kate Horton, vicedirektør. Comedy. godt så. Helt lavede dødbringende våbenbørn. Endelig en dødbringende våbenfilm, hvor jeg kan have mine børnebørn med. Mine herrer, tjek jeres telefoner. Vores seneste undersøgelser viser, at snor-snup er et kerneaktiv, som appellerer til mænd og kvinder, drenge og piger i hele det kendte univers. Mens din Facebook er begrænset til fedderede mænd i kældre. Ja, men kom nu, venner. Jeg er da 3 gange så underholdende som kaninen der. Ja, han er hylestæk, men biografgænger nu om dagen vil have Axel-heste. Så mig! Stik den, kanin. Så det er der, vi er nået til, altså. Jeg er bange for, at Warner Bros. må vælge mellem min smækker tegnefilmsidol og denne underlydige formidler af lavkomik. Den er dem, der ikke er 18. Hey, jeg fik det rigtigt fra mit kontor. Du har ikke noget kontor. Ikke længere. Symbolsk af de her skidtvis noget, brormand. Ja, brormand. De kolde hunde. Hjælp mig. Jeg er for mør og saft. De der bigård. Jeg skal nok følge dig ud. Vent! Jeg har lagt på lov til det, eller næsten, eller springspring endnu. Jeg er kun i gang med at knække. Vent! Høj! Kan du lukke igen? Nej. Ellers, vi ringer.